Hej. Her har vi Pythagoras læresætning, men umiddelbart er det ikke den, vi skal forholde os til. Vi skal forholde os til den udvidet som er cosinusrelationer. Der har vi en cosinusrelation. Ja. Vi starter med at tegne en spidsvinklet trekant, som jeg vil udføre cosinusrelationen på. Yes. Så skal vi have nogle bogstaver på. Så har vi et A, stort A. Her har vi C. Og så vil jeg tegne en højde fra A på linjen. Og den vil jeg kalde højden til AHA. Og så skal vi have den modstående side, lille c her, b her. Og så har jeg den her side her, som jeg kalder for A. Altså den her, for den her trekant kalder jeg X. Og de her, de er ret vinklede, de her to trekanter. A, D, C og A, D, B. Yes. Og sætningen lyder således, så er med at sige C i anden er lige med A minus X plus på A i anden. Yes. Og det her skal vi så regne ud, og der kommer til at stå C i anden, A i anden, plus X i anden, minus XA, minus A, X, plus HA i anden. Yes. Og HA i anden kan vi definere som yes, og det her, det har vi herfra fra den her trekant, den er herovre. Og så skal vi isolere HA'en. Det gør vi ved at sige ved et minus på begge sider. Så de går ud med hinanden. Så kommer til at stå B i anden minus. Den her kommer ikke til at gå ud. X i anden her, og det til at stå H i anden her. Så skal vi udskifte med det, der står her. Vi får en ny sætning. A i anden plus X i anden minus X A. Så er der noget, der lige kan gå ud med hinanden herovre. Noget, der kan forkortes. A i anden og x i anden, og plus x i anden går ud med minus x i anden. Og så de her to, det bliver til 2 minus 2 ax plus b i anden. Så er der et lille problem. Vi har bare ikke x i vores cosinusrelationer, så vi må bruge en eller anden sætning. Den lyder, at det er den hosliggende divideret med hypotenosen. Vi skriver lige meget
skal forholde os til det her, så må der x, og så skal vi isolere x, og det gør vi ved at gange. Gange b. Og hvis vi skal, ja, det er gange b. Så går de ud med hinanden, de her. Og så skal vi kalde vores x lige noget b gange. Så kan vi indsætte det her i stedet for vores x, så kommer der til at stå, hvis jeg bytter lidt rundt på det. A i anden plus b i anden minus 2. Så kommer det der b ind i x's plads. Og så har vi kosinus med os derfra.